6. Six, Tig. Det virker. Jeg er sgu da fede sted, jeg står og laver. 30. Ja, det er smutte. Godt spiller, Michael. Ja, det var en kommentar at komme med. Dog man seriøst og spændende. Jeg tror den ikke. 14. Syge til ikke. Thank you.
4. 10. Doğru mu Mikael? Jeg takker. Du kan også sige gutter. Thank you.
50 til Michael. Nul til jer. Det var meget sjovt. Synes du? Ja. Som en teenager, hvis jeg skal stå. Det er brændende billiarder. Nå, jeg er lige før. 26, som I kan. Godt til. Stop der. 16. Nå. Det er fint at være sådan her. Nej, det er godt. 38. Trin nu, de døde bræt, mand. 16 til Michael.
Og så når de skal spille. Nej, nu var det ikke. 10 til 1. Jeg havde set det. Så er vi oppe på 12. Pil op, giver 2. 12. Egon, 24. 58. Yes.
16. Six of hips. Så rundt. Ja. Hvis jeg strækker mig. Got it.
Hvad er spillet, Ole? 4. Tyve til Mikael. Godt ramt. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Seks. Jeg tror, man skulle have et ben på jorden. Jamen, jeg skulle ikke støde, jo. Jeg vil bare se, hvor atletisk jeg er stedet. Bare bor jeg ikke, at det bliver skævt. Det er Mika. Busseballer, du går næsten til busseballer. Ja. Thank you.
24. Der fik du lige den puff der. 30. Seks og fyrre. Du kan ikke flere tilbage nu. Ja. Halvtreds. Tres. Tres til Michael. Fire. Thank you.
14. Jeg kan også have det. Nej. Ja, styr. 10 til, eller 10 til. Blod til, ikke? Fire til Michael. To. Heisten. Der. 20 til, ikke? Etten. Ti. Seks. Tyve. Det gør alt det der. 26 til Michael. Thank you.
lige til, ikke? Toogtredive til Michael. Det var første gang. Jo.
4 taker. Trøve. Trøve til, ikke? Høre partier. Jørgen. 20. Hvad helvede er det for noget bræk at stå og lave med? 30. Jeg skulle meget godt til at ramme det. Det ser sgu da meget godt ud af, ja.
siger ikke noget. 70. Jeg tror, det er halv. 4. Undskyld. Der skulle være hernede. Det går fandme godt, Jan. Nå, det var det. Samme spil. Thank you.
6 til jeg. På tide, du fik i stregen. Jeg tænkte på, at den skulle klare med. Der er vi da forventet. Hvad er det?
varmt på det. Six.